Er skolens førsteårselever synge en duet. Bagefter vil vi snakke lidt om sangteknik og hvordan man lærer at kontrollere sin stemme. Så giv en varm hånd til Oliver og Chris. Okay, så tager vi igen. 1, 2, 3 og 4, 5, 6, 7 og 8. Lige her laver vi en dobbelt matrix. Okay, sig 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Hatten tager det sidste lys, svæver vægtløs i dit kys. Falder dybt, men lander blød, og himlen fader mørkerød. Jeg sætter dig fri, fri til at blive, og fri til at gå din egen vej. Og selv hvis det bliver væk fra mig, tre og fire. Man kan ikke finde kærlighed, så det ikke fordi det er forbi. Men jeg sætter dig fri. 6, 7, 8, rundt, 2, 3. Nu kræfter mig at holde op, altså. Kællinger, man. Kællinger, ikke? Lige står og venter på at skubbe en det sidste stykke ud over kanten. Sådan er det, altså. I vil jo ikke en skid, når der kommer til stykket, vel? Kræfter mig aldrig mødt en eneste ærlig kælling i mit liv, mand. Det lyder så også, som om du kunne være en lille smule ensom. Altså, det kan da godt være, man ligesom inderst inden er bange for, at man ikke er ved at... og elske, eller hvad fanden det hedder. Så er det måske nemmere at bare skubbe folk væk og være et dumt svin. Jeg ser